Jette har fået 3 behandlinger her på klinikken, men har tidligere fået Bowtech andre steder og har også prøvet andre behandlinger. Hun er kommet i behandling, fordi hun for 4,5 år siden fik en blodprop i hjernen og har så fået nogle skader efter det. Så Jette, hvad var det, der skete for 4,5 år siden? Ja, jeg fik min blodprop i hjernen, bare lige ud af den frie luft. Og så var jeg heldig med det samme at komme på Odense sygehus, hvor jeg fik den der sprøjte, man får, der kan opløse den. Og det var sådan set okay nok, og jeg kunne gå og have det fint. Så næste dag, der blev jeg flyttet fra intensiv ned på en stue. Og så dernede om eftermiddagen, da klokken var 2, så kørte det hele vejen op i højre side, og så blev jeg lammet i benet og armen. Og det var ikke særlig rart. Så har jeg faktisk siden været lammet i højre side, som man siger. Og jeg har været på Ringe og været indlagt der i 6-8 uger. Og jeg har... Er det til noget genoptræning? Det var til genoptræning, hvor jeg var indlagt for ligesom at komme videre, og der sad jeg i kørestol. Så blev jeg tilbudt at komme på Vejlefjord, men der skulle jeg være selvhjulpen. Så der var jeg noget gået i krig med, fordi man skulle kunne klare sig selv. Men jeg var heldig at komme derover, og der havde jeg meget glæde af at være også. Og der lærte man mange gode ting over at komme videre. Men så kom jeg hjem, og da jeg så kom hjem, så følte jeg, at det var meget vigtigt for mig, at jeg kom i gang med noget behandling. Og så fik jeg kontakt med en, der hed Kate, der behandler med Borgen. Og det var et meget positivt bekendtskab. Og mit ben blev bedre, og jeg holdt op med at gå som staccato, som jeg faktisk havde gået. Og min arm, den blev også bedre. Altså, jeg havde faktisk mange smerter i skulderen og ude i armen. Men så er jeg gået hos Katen 3 måneder, og så sagde Katen der til mig, at hun syntes måske, at det ville være en god idé, at jeg kom ud til dig, Lene. Fordi Lene kunne gøre mere for mig, end hun kunne. Så jeg var sammen og ringede til dig, Lene, og fik en tid. Og så har jeg været ude 3 gange, og jeg må indrømme, at jeg er ret imponeret. Lene, du har sagt til mig, at vi skal koncentrere os om min arm. Det synes jeg også er meget positivt. Og det har været meget positivt. Jeg har ikke ondt i mine skuldre mere. Jeg har noget aktivitet, som jeg kalder det, sådan lidt kriblen og krablen i armen og i fingrene. Men jeg kan faktisk godt bruge mine fingre på højre hånd. Jeg kan tage fat i en avis og sidde og holde ved avisen, når jeg sidder og læser. Det er først noget, jeg kan nu her, altså hvor jeg er sikker på det, ja. Så det er jeg meget begejstret for. Og så har jeg stadigvæk lidt problem med mit ben. Men jeg synes også, det er meget fornuftigt, du har sagt, at vi skal vente med benet og have armen i orden først. Og sidste gang, det var jo en meget, meget spøjs ting, fordi du var inde og trykke mig 2 steder. Ja, og så var der 3 steder, tror jeg. Og så oplevede jeg, at min lange mand, den simpelthen begyndte at blive aktiveret. Den var helt vild. Altså, det så ikke ud til det, men den var bare, der var meget aktivitet i den. Og det resulterede i, at den har faktisk været rigtig god. Og jeg føler, at hånden er blevet meget bedre. Under behandlingen har jeg ikke altid mærket noget, men det er faktisk første gang, jeg har mærket så stor effekt, som jeg gjorde her på Langemann sidste gang. Og så mærker jeg så efter, når jeg kommer hjem, så går der som regel nogle timer, hvor jeg har en aktivitet i armen, hvor jeg kan mærke, at der er foregået noget. Men her sidste gang med fingeren, den der aktivitet i fingeren, den holdt sig faktisk, så vidt jeg husker, det meste af dagen. Og så holdt det op, og så blev hånden faktisk rigtig god. Blev der trykket på din arm? Ikke sidste gang, men ellers er der blevet trykket på min arm. Ja. Og det har jeg haft det faktisk rigtig godt med, for det føles som om armen faldt lidt til ro.
Så selvom at sidste gang, der trykkede vi ikke på armen, men så fik du reaktionen ud i armen alligevel. Ja, det gjorde jeg. Vi var slet ikke kommet så langt. Og det var kun 3 gange på ryggen, du havde trykket mig. Og så fik jeg den fornemmelse i Langemænd. Meget, meget mærkeligt. Og meget, meget positivt. Altså, jeg har faktisk været helt høj. Jo, så skal jeg lige fortælle, anden gang jeg var her, der havde jeg det fuldstændig, som om jeg ikke havde problemer i armen. Og det var en meget mærkelig oplevelse. At den virkede faktisk normal. Og det vil så sige, at på et eller andet tidspunkt, så er jeg sikker på, at så bliver den normal. Helt sikkert. Altså armen, den vil jeg jo gerne have bliver fri for de der aktivitet, jeg har. Og det er jeg også sikker på, at den bliver. Og med hensyn til benet, der har jeg noget aktivitet i benet. Og jeg er specielt meget, når jeg skal til at sove om aftenen, ikke også? Men jeg har også i løbet af dagen. Og der må jeg sige, at det borgen, jeg har været til, har hjulpet mig. Men jeg er sikker på, at det sidste også skal blive hjulpet væk. Men jeg kan varmt anbefale borgen i hvert fald.